Jeg kan ikke sove uden at holde mig vågen. Jeg kan ikke gå på toilet uden at det følger med. Det kender mig mere end mig selv. Taler for mig, mærker hvordan jeg har det, og så får jeg få det skrevet ned. Derfor vil jeg sætte ord til livs og forkælde det som om at det var en kvinde. Det har hun fortjent. Jeg har så meget at fortælle. Husker mit første møde med hende, da jeg var en lille knægt. Det gjorde mor glad og fik andre til at grine. Jeg kunne ikke udtale ordene ordentligt, men blev ved med at dukke op i mine drømme. Vækkede mig klokken lort om natten og fik mig til at kigge mod himlen og beundre stjernerne. Og hvorfor de var så langt væk. Jeg var stadig en lille knægt. Jeg husker vi havde ingenting. Vores gader var bombet. Jeg husker jeg var 4 år. Jeg lærte hvordan det er at arbejde. For der var kun 2 muligheder. Enten det eller slikke skraldspande. Bogstaveligt talt. Nogle skar i sig selv for lidt penge. Jeg husker vi skulle gå 5 kilometer for at få vand at drikke. Jeg husker årene lærte mig hurtigt at hosle. Og da jeg var 7 kunne jeg fortælle røver historier der fik stenen til at ryste. Jeg husker mine drømme om at synge. Men der var der ikke tid til. Jeg solgte lottosedler og kuglepinde. Mamma var i vores bombehjem for at være i krig og knægten sang for ikke græde. Eller at vise at han var bange. Jeg knægten vidste aldrig der hvad smerte var. Og hvad det vil sige at bære ansvar. Jeg husker det som om at det var i går. Jeg sværger jeg husker stadig farven på de sandaler og t-shirt jeg havde på. Jeg husker gaderne var tomme. Jeg husker det som om at det var i går. Jeg sværger jeg husker stadig farven på de sandaler og t-shirt jeg havde på. Jeg husker gaderne var tomme. Jeg kan stadig lugte brændte dæk. Det brugte til at spærre vejene. Det lignede Sodoma og Gomorra, og jeg var den eneste overlevende. Men det betyder samme ikke at der er en legende eller fredet. De døde har fået fred. Gud vær fred med dem. Begrav dem og videre i teksten. Du kan sove senere hvis du ikke er blevet herden. Ja, der er med der skal skaffes penge. Der skal laves. Tag over hovedet har du heller ikke, så det skulle også findes. Så knækken klip ud som voksen. Jeg husker jeg var 10 år og havde 8 jobs. Jeg forsørgede min søster og min mor. Jeg husker min mor stor. Jeg husker hun var den første kvinde jeg sang for. Ja, og selvom verden er hård, og selvom der er gået så mange år, nægter jeg at miste håb. For når jeg synger med hjerte, flyver min sjæl og løfter mig op. Ja, det er følelserne der styrer showet, så jeg skriver med gråd. Ja, for selvom jeg er ved at blive gråd, så er knægten ikke gået. Og det er min trøst, for det er ham der får følelserne frem. Ja, jeg har altid været mors dreng, så når jeg synger, fører musikken mig tilbage til min barndom og i min mors arm, så ikke har ondt af mig. Ja, jeg sværger, selvom jeg er ved at blive gråhåret, så er knægten ikke gået. Og det er min trøst.